velkommen til Blæsenborg. Det er her, det sker. Velkommen til Blæsenborg. Det er nede i gear. Når vi holdt jul derhjemme i første år, der var det far, der pyntede juletræet. Og min enkelt bror, som hed Martin, han var soldat på det tidspunkt. Han kom hjem med en cykel med håndbrems og gear. Det har man aldrig set før. Og han, der kan jeg huske, vi kørte cykler til Ringsted og skulle hente et juletræ. Men det der med juletræ, det var altså ikke som i dag, man bare gik hen og tog et juletræ tog med. Man var timer og finde ud af, hvad juletræ var. Så juletræsmanden, der stod på torvet og solgte juletræerne, han satte dem jo så op på en fod, og så skulle vi så se, hvad for et der var kønst. Jeg gik rundt og kiggede, at det var svært med så mange juletræer, så beslutte sig til, hvad for en der var det kønst, ikke? Men det fik vi så købt og kørt hjem med, og så pyntede han så juletræet. Din far, han pyntede juletræet, og jeg aldrig måtte ikke se det. Ja. Hvordan var det? Det var da sjovt. Eller det var spændende. Ja. Fordi når noget var forbudt, ja, så var det spændende. Jo, så kan jeg huske, at vi pyntede. Jeg fik jo lov til at pynte til jul. Mm-hmm. Og det foregik på den måde, at jeg gik ud og op i enden af haven. Der var nogle gamle grantræer, og der tog jeg de grønne spidser og klippe af, og så gik hjem. Og så fik jeg lov at sætte dem op af et eller to kviste ned bag billederne rundt omkring i stuen. Ja. Og pyntet op til juledagen. Er det så juleaften, eller er det lille juleaften, far, han pyntede juletræet? Det var juleaften. Det var op til juleaften. Ja. Og det rum, som juletræet så stod i, var det? Det stod så inde i den lille stue, den kolde stue, der var ikke tændt op, der var altid koldt inde. Og der stod det altid inde. Den stue, den blev altid kaldt Martins stue. Det var fordi, da han var helt ung og rejste ud og tændte bønder, så når han kom hjem, da der søndag havde fri, så fik han lov til at flytte det ind. Hvad så med, altså fordi nu tænker jeg, Adamshøj, det var en herregård. Ja. Og i dag til jul, der bliver der jo pyntet op med lyskæder og alt muligt udenfor. Det havde man jo ikke dengang. Nej. Men var der andre sådan udendørs ting, man pyntede op med? Andre ting, man gjorde udenfor, som ligesom fortalte nu til jul? Nej, det var der ikke. Der var ikke. Der var mørkt, der var heller ikke gadelys eller noget som helst. Der var ikke noget. Mm. Kun til juletræet. Det var så stearinlys, når vi pyntede juletræet. Som der var det med at passe på. For det første skulle det slukkes inden lysene var brændt helt ned, hvis man skulle have tændt det jule der også. Og så måtte det ikke tændes mere, hvis ikke man havde brændt lysene ned. Fordi så blev det for brandfarligt at have det her, når hvis lysene smeltede og røg ned igennem, ned igennem grenene. Så var det forbudt at tænde det mere. Ja.